Hvordan er det? Hvordan er sådan en YouTube-video? Jamen det... Og troede du sætte det på? Jamen så skal med igen. Og jeg skal til sted mod Odense. Fordi jeg skal endnu en gang med MY 1120. Jeg havde nogle vogne til at stå der. Ved ikke om den vogn, der er der. Jeg ved ikke om I kan se en ordentlig. Er det? Jo. Det er jo en af de nye renoverede vogne. Sidst den var med. Hør, den er med nogle gange. Første gang var med her for nylig. Ja, i hvert fald med på Rødmyturen, der var jeg svært med, der var jeg ude og køre med MO i stedet for en eller anden dag. Men, MY-LTV20 skal i dag til Padborg. Så jeg skal til afsted med Odense. For at fange MY-LTV20. Så jeg skal til afsted til Odense, så vi derefter skal komme til Padborg. Men det bliver lidt længe køretur for mig. Jeg vælger så toget fra Herning til Odense. Allerede dagen før, og så sover på hotel. Så vi skal blive lige en dag frem, og foran MY 1120. Sådan der, så... Nej, det er ikke det tog! Vi skal have fat i veterantog, ikke? Nu er det et spidstog. Det går ikke! Og... Jeg er sådan set på det spor her, de siger, at veterantog kom ind. Med fire vogne. Juhu! Ja, der er fire vogne. Jeg ved det ikke. Måske er de ikke kommet til. Men vi venter på MY'eren. Vi tager igen. Og der er igen. En mølle til og jeg har glædet mig. Så ind i vogn 21, og så ned og møde resten af tonerne lidt senere. Jeg har godt nok savnet en mølle til knive. En lidt specielt en. Men det er 11.01 også, og 11.30 også, og 11.59, den er jo også været... Der er eksempel, man ser med den er cool nu, og holder ned i, måske ned i Padborg senere. Og jeg må sige, at jeg er utrolig glad for at komme ud og komme med 1120 igen. Jeg synes bare, det er lidt fjol. Det er jo sådan her, man rejser gammel af. Jeg synes, det er lidt mere... Lidt bedre, vil jeg sige. I hvert fald min tid. Fordi... De nuværende i 60 år i Speedo. Du kan sidde for eksempel her og råbe med en anden. Her sidder du. 6 mand i sådan en morgen her. Trods om morgenen kan sidde 4, 8, 3, 8. Og snakke sammen. Lære hinanden lidt at kende. Og det er virksomheden til en tur her. Vi lærer hinanden at kende på. Man møder sig med andre tonerne, og det er ret interessant hver eneste gang. Nej. Det var det, jeg sagde. Hvorfor var der bare det, jeg forstod?
måske mange, der vil forstå, at det her det er noget, jeg elsker. Og det er min begivenhed. Det er bare noget, jeg elsker. Det er en af mine hobbies, og det elsker jeg. Og det ved jeg også, der er stadigvæk også mange, der forstår, men der er nogen, der tænker, hvorfor gør du egentlig det? Hvor startede din tour-interesse fra? Hvorfor startede du med at ryge? Hvorfor er det tilbage til vildt? Hvorfor er det tilbage til at drikke alkohol? Jeg drikker ikke alkohol, derfor står jeg det ikke helt. Men det er jeg vil sige, det er jorden, I gør det. Men jeg forstår det ikke. Nogle af jer forstår ikke, hvorfor jeg gør det her. Jeg forstår ikke, det I gør. Så, ja. Men det er en af mine ønskede hobbyer. Og jeg håber også, at I kan med Jyllands tur rundt. Jamen, damer og herrer, jeg må oplyse om, at vi er en lille smule foran vores køreplan, så vi er ankommet cirka 7 minutter før her til Rød Kro. Planmæssig afgang, det er kl. 11.01. Så vi kan i den tid. Det kan vi. 7 minutter før tid? Perfekt. Men jeg håber, det mindst, jeg kommer med Jylland rundt os. Det er fra Odense, eller fra Odense Vejle op ad Geistdalen. Det er måske den sidste gang op ad Geistdalen, der skal nyde signalstøviet. Så det skal nok blive godt. Altså, vi er oppe ad Geistdalen op mod Herning og Holstebro omløb. Holstebro kommer over Skjern, den var op, og han igen for at fortsætte over Silkeborg op til Skanderborg, og så omløb Skanderborg så tilbage mod Vejle, Fredericia og Odense. Og det er fantastisk vejr også i dag. Det er en fantastisk vejr, og det er en dag uden mundbind. Det er så fucking rart, vil jeg sige. Jeg har det med det, vil jeg sige. Men jeg tror rart at ikke have det på. Det vil jeg skulle sige. Vi skal lige holde her lidt ting ned, inden vi kan videre mod Padborg. Jeg er ikke nede på Rongespor. Hjælp. Det der med, at vi ikke når at komme ud i toget. Vi er kede af det, venner. Vi er købt med sig. Så kan vi altid tage en diskussion om, hvad der skal blive til. Det var tæt på, at vi afgjorde, at alle var enige jo. Bare der ikke er vandet af. Ikke er vandet på. Jo! Nej! Jo! I tror på mig? Det er Jorden. Så skal I bruge det her lige om lidt. Nu ringer jeg lige op til et pizzeria. Og så bestiller jeg lige en take it away pizza. Allerførst vil jeg lige undre her. Det er Jorden, I har jeres rødder på jeres pizza. Men der skal ikke dressing på min pizza. Der skal noget helt andet på. Det her det er bare en af dem. Men der findes mange forskellige pizzaer. Det her.
Okay, så kommer vi ind på programmering, så kommer vi ind på perron, og så stiger vi af, og så skulle omløbe den, og så fik den kørt vognen væk, for at gøre plads til de andre tog, for der er jo kun et spor herfra, og så op til Tinglev. Der er kun et spor, men der er det endnu med, der er arbejdsbord, der skal laves to spor herfra, og der er på. Det ved jeg ikke. Så løber lige ud og kigger lidt på Hadeborg. Paskontrollen! Ah, fuck, jeg har slet min pas. Nå, men det siger vi bare, at vi går over. Yippie! Dansk rens. Tysk. Dansk. Tysk. Tyskland. Deutschland. Han er i Tyskland. Og nu butikker lige pisse. Skal man i hvert fald have mundbind på? Har jeg mundbind med? Nej, det ligger der i min taske. Lige nu kan jeg rette til. Den der er nede bagved. Men vi skal jo nå tilbage, fordi vi kører altså 18-19 over. Og så tilbage mod Odense. Nej, jeg skulle selvfølgelig lige have noget at shoppe. Det skulle jeg selvfølgelig lige. Så det er bare tilbage, en god tempo. Og så finde sin plads, hvor man ved, man er i toget, inden det kører. Så sæt på, tror jeg, at jeg kommer på den igen. Pizza. Så nu vil jeg lige lave en aftale. Og så skal du have en minimum med ananas. Åh, oh, tak. Med ananas? Nej, tak. Er du sikker? Er det med fucking ananas? Ja. Vil du ikke have? Jo. Nyder du udsigten her? Så står du i vejen. Står jeg i vejen? Ja, jeg kan ikke se, jeg kan se det. What? Står jeg i vejen? Hold nu kæft. Så kan han ikke svare dig jo. Nej, det gør min nakke for mig. Den vogn her, den er lidt, der hvor vi sidder i her, den er lidt mere anderledes end alle de andre liv, der plejer normalt med. Den er lidt anderledes, den er to der er midt i, har fire der. Den er lidt anderledes end os. Og her kan jeg sidde lige her. I skammerum, det man kalder det. For alle andre spiser, det er ikke så glad for. Og det kan jeg bare godt til min egen coupé. Og stationen ligger der. Så vi bakker lige om lidt. Så jeg får måske lov til at bakke lige om lidt baglæns tilbage til stationen. Og bliver få minutter forsinket. We'll be right back.
med MU 1122. Jeg har en hård til det, så måske noget, jeg skal, ja, skal måske se frisøren. Men det var den Sønderjyllands tur. Hyggelig tur. Sjov, dejlig og ved, at jeg er en tognørder. Nu kan jeg tog roligt tilbage mod øst. Og så kommer man tilbage igen her i løbet af næste måned. Hvor vi så skal jylle rundt. Og det vil jeg selvfølgelig glæde mig til. Og jeg håber også, at vi ses igen i en anden god dag. Eller på Instagram, eller så chat. Poul BMJ, hvis I vil huske med at like, subscribe, og slå den klokken. Ja, så får I besked, når der kommer en ny video. Vi ser følge til MU 1126 her om lidt.